salg- og servicekonsulenten. Du taler med Anne. Hvad kan jeg hjælpe med? Hos Pronto Call Center har vi specialiseret os i telefonpasning. Det vil sige, at vi tager de opkald, som man ikke selv kan nå. Når et af dine opkald går videre til Pronto Call Center, så besvarer vi med dit firmanavn. Vi tager imod besked, og den sender vi til dig med det samme på sms eller på e-mail. Så kan du ringe kunden op, når det passer ind i dit program. Hos Pronto Call Center går vi op i at levere en ordentlig kvalitet. Din telefon vil altid blive taget inden for 10 sekunder, for vi er altid medarbejderne op på kontoret. Jeg kan godt lide Pronto Call Center, fordi jeg er optaget af mit job, er beskidt eller der er meget larm. Så tager de en besked, og min kunde får en rigtig person i røret og ikke en telefonsvarer. Jeg kan godt lide, at jeg får en meget hurtig sms fra Pronto Call Center, når de har talt med min kunde, så jeg kan vende tilbage til kunden, når jeg er ledig. Jeg overlader trygt alle mine opkald til Pronto Call Center, for jeg ved, at de tager dem alvorligt og seriøst og behandler dem hurtigt. Pronto Call Center, du taler med Lisette. Hos Pronto Call Center starter vi altid med en 14-dages gratis og uforpligtende prøveperiode, så du kan opleve, hvilken forskel telefonpasning gør for dig. Hos Pronto Call Center har vi ikke nogen faste abonnementspriser eller bindingsperioder. Du betaler kun for de opkald, som går videre og bliver besvaret her hos os. Ring til os på 44 45 05 00 eller skriv til os på mail kontakt@prontocallcenter.dk, så kan vi få en snak om, hvordan vi kan hjælpe dig. Som en af vores kunder siger, personlig betjening frem for en telefonsvarer, det virker.